Godmorgen alle sammen, og velkommen til endnu en dag på vloggen. I dag der overvejer jeg, at jeg skal ud og gå en tur, fordi at look at that weather. Det var lidt træls, at det regnede de sidste to dage hele tiden, stort set. Men det er stadig piskoldt derude, fordi vinden er der, men det er dejligt nok at se noget solskin, så bliver man lidt bedre humør i hvert fald. Så, men måske en god tur i dag, ellers så skal jeg arbejde på min bog og lave lidt på mit spil. Så vi ses senere i vloggen. Hej. Hej allesammen, det var vloggen for i dag. Husk som altid at like, subscribe, og så ses vi til endnu en dag i morgen. I må hygge jer.